fugl. Hvorfor skal du altid have fugle i hovedet på mig? Det siger den heller ikke. Det siger den. Det er lyden. Ja, det er lyden. Ja, jeg ved ikke engang, hvad det er. Squirt. Vores nye, hvad hedder det? Maskot. Skamot. Maskot, ja. Den klamme fugl. Den lamme fugl. Ja, men altså... Siger den. Prøv lidt specielt beskidt den også. Er lidt støvet. Ja, den er klam, ikke? Jo, jeg kan lige åndstøve den. Skal jeg lige... Nej! Mand. God aften, god morgen, god hverdag. God formiddag. Og god formiddag. Rigtig meget snart god hverdag. God hverdag. Og velkommen til... God natter, da. Det lyder så brugt. Vi har jo... kan du huske, vi var, ja, det var et nyt tempo. Ja, nyt det tempo. Var rigtigt. Godt, velkommen til Karantæne TV. Vi har været fraværende et stykke tid. Vi har været ude og party, nemlig. Ja, vi har festet. Yes, rigtig meget. Rigtig meget. Hvad er fugle, så fugle, så vi ikke kan optage. Nå ja, vi skal også have det her. Yes. Jamen, hvor, så, ja, hvad er der sket? Skal vi sige, hvorfor vi ikke har... Altså? Der har været uvidelighed, der har været arbejde, der har været projektskrivning, der har været... Tør vi sige, at vi har været syge? Ja, vi har været lidt syge måske også. Ja. Men er der føler syge, eller sådan trætte og svækket og et eller andet? Ja. Jeg føler ikke rigtig, at jeg på noget tidspunkt har været rigtig syg, men jeg føler måske, at jeg godt kan have haft lidt af det der, som er, ja. Er hvad hedder symptomerne. Men ja. Altså, vi skal jo også alle sammen have haft det, og der er jo et kæmpe mørketal på flere hundrede tusind, siger de, måske. Ja, så måske, og, måske det også os. Ja, måske også os. Måske også. Men der har været meget i gang herhjemme. Der har været alt muligt kørende. Ja. Så derfor så blev karantæne også lige sat til side. Sorry! Ja. Ja. Og men vi var også måske overproduktive til at starte med, vil jeg sige. Altså, vi lavede med at lave en halvtimes show hver dag. Og det tager tid nok at optage. Det tager ja, det må tid, man det sige. Tager. Vi optager mere end en halv time, når vi optager. Ja. Og så bliver du klippet ned. Jeg tænkte faktisk på 24-7, fordi de lavede ligesom også. Jamen, de er også jo hver dag. De lavede, ja. Nå, men hvor hårdt det har været de også har for også dem. 8 timer til det, vi havde skøv, ja. Ja, det er rigtig nok. Ja, ja, ja. Og jeg har fødselsdag og blevet 38. Ja. Plus et par år. Plus måske. 6 år. Hvis jeg er 41 lige om lidt, så har jeg gaflet i nogen unge fyr. En kugger der, der ja. Har haft sådan en pur ung en pur Kenneth. Ung Kenneth. Ja. Kenneth, 35. Ja. Ej, tæt på. Du blev... Jeg blev 44. Du blev 44. Og det kan man ikke se. Vil lige så godt sige det. Nej, det kan man ikke se. Du kunne lige så godt være 30. Man kan godt mærke 35. Nej. Jeg er omkring 40, sådan er det. Omkring 40? Er det det nye, man siger? Jeg føler... Det er jo bare et tal, og så føler jeg mig omkring 40. Ja, eller ligesom hende med fødselsdagen. Lige på noget. At hende der, der forsøgte job, som var en ung, frisk pige på omkring 32. Omkring? Kan du ikke huske det? Hun havde skrevet det så sjovt. Det var et jobopslag med en, der søgte et arbejde, ja. Som var en ung pige på 32. Og så var det, vi blev enige om, at man er altså ikke en ung pige på 32. Ja, ikke? Og så var det der med, at hun var omkring 32. Ja, så hun ville ikke helt stå ved, at hun egentlig var 32. Nej, nej. Det gør du bare. Ja, der er jo stadig unger i huset. Ja. Ja, ja men... Der er jo sket det, at Danmark lukker op igen. Hvordan har du det med det? Jamen, både og. Altså, jeg er faktisk... Det kan godt være, at det er crazy, det jeg siger nu. Men jeg har det faktisk lidt. Enten så vil jeg gerne have det åbnet helt op. Og man kunne gå i skole igen. Og man kunne tage på café. Og man kunne tage ud og rejse. Altså, jamen, så, må der bare, altså, så må det bare være sådan der. Ja. Eller så skulle det bare blive lukket. Jeg er ikke særlig god til det der omstillings med noget af det. Altså, der er nogen, der kan komme ud, og andre kan ikke komme ud. Og hvem vil komme ud? Og hvordan må man komme ud? Hvor længe må man komme ud? Der skal være 2 meter imellem os, men du må også godt gå ind i en bus. Det er lidt svært, når du skal ind i bussen og 2 meter, og ja. Hvordan gør man det? Og ungerne skal i skole, men der er 2 meter imellem, og de skal have hver deres bord, og de bliver delt op i legegrupper. Ja. Hvor de så bliver anvist inden lege. Det synes jeg er så sjovt. At, at klassen bliver delt op i legegrupper af 5, og så bliver de anvist en legeplads. Et område på legepladsen, må man ja. Hvad med dig? Hvad synes du?
Jeg synes, det er sådan lidt... at nu har man lige vendet sig til, at det faktisk var lidt sommervinter efterårsferie. Hvor man bare skulle være i skole og gå på arbejde samtidig hjemmefra. Ja. Stemning. Ja. Så jeg synes, det er pisse irriterende, at det, ja. Nu skal vi til at lave noget andet. Altså det, og det er også noget med, det, altså, det var besværligt at have dem hjemme og selv skulle stå på det der skole, som vi så endelig fik op at køre. Og nu skal vi så lave det om til noget, og så skal de helst hentes klokken 1 og sådan noget. Så må jeg alligevel ikke få en rigtig arbejdsdag op at køre. Nej. Det kan vi i hvert fald ikke få til at fungere. Nej. Så det fungerer jo af helvede til stadigvæk. Ja. Det er jo nærmest nemmere for os at beholde dem hjemme og undervise dem selv. Ja. Ja, og man kan sige, at så er man jo også svær. Undskyld. Ja, og jeg synes, at... Jeg kan aldrig sige undskyld. Nej, jo, undskyld. Hvad hedder det? Og så er det noget med, at der er jo kun en halvanden måned, til de har sommerferie. Så at det der med, at det stresser dem jo bare mere. Altså, det bliver bare mere en omvæltning og noget, de skal lære. Og så når de endelig måske lige er kommet ind i det, så er det sommerferie. Ja. Altså, det er bare noget så man laver et kæmpe forvirring. Jamen, jeg er enig. Og ja, man bliver mega stresset af det. Ja, men jeg tror også, det er fordi... Og irriteret og sådan lidt. Ja. Og det gør hele den der lorte corona. Jeg ved godt, det, der er ikke nogen, det er jo ikke fordi, man kan gøre det stort meget anderledes. Nej. Det er jo ikke, fordi jeg tror, der er bedre løsninger, jeg kunne finde på. Men for kæft, det er stadig irriterende. Ja, men er det ikke også fordi... Altså, man kan så også sige, at man er måske svær at gøre tilfreds, fordi så var det skide irriterende, de var hjemme. Og nu er de faktisk kommet afsted, og så er det også lidt irriterende. Men det er det der med, at man jo skal omstille sig. At nu er, altså, det tog lang tid for os at komme ind i den der rutine, der hed, at man ligesom havde skole. Og ja, I skal lave det, der står. Og ja, I skal lave de her lektier. Nu sidder vi også lige og arbejder. Og så er det ligesom om, at så faldt der endelig ro på. Og vi fik det til at køre. Ja. Og drengene begyndte faktisk ligesom at hvile i, at nu var det sådan her, det så ud. Og så skal det fandme laves om igen. Ja, og det er der ingen af dem, de brokker sig alle sammen. Så, hvorfor skal det skære det? Jeg sagde, jeg ikke, skal skære det. Der er ingen, der ligesom tænker, det fedt, vi skal i skole. Nej, overhovedet. Og så også fordi det der med, at det bliver jo, det er jo nødpasning alligevel, de kører med. Ja. Så det er jo ikke engang alle fag, de skal have. Og det skal være uden for det meste. Så hvordan vil man lave matematikken, så kan det være, man finder på et eller andet. Men jeg tror bare, egentlig vores drenge vil få mere ud af rent fagligt at være herhjemme og lave de opgaver, der er på nettet. Ja. Det tror jeg. Det tror jeg også. Og jeg tror også, at så har vi lavet nogle lidt specielle ting selv. Og det er ikke, fordi vi er super kreative, men så ser vi nogle af de her naturprogrammer også. Jo, vi havde jo lavet skema. Vi ser de her naturprogrammer, de sender om morgenen, det der BBC Fantastisk Flot, så en halv time. Og så skriver jeg 5 eller 6 spørgsmål ned, så hvis de skal besvare, så skal de skrive hele spørgsmålet ned, så skal de jo. Det er en slags diktat, jo, kan man sige. Og så skal de så besvare spørgsmålet med, hvad er kongeørnens yndlingsmad i haven? Ja. Og hvordan var det, at den unge hane, nej det var det ikke, men en eller anden tweety-foot, den gjorde kur til hunden og sådan noget? Er gvittifrøen parer sig, når den ikke er... Ja, er i vand eller i landet. Ja, og jeg ved ikke. Jeg synes bare, vi fik det til at fungere, og nu skal det også om igen. Og det er måske også, fordi man selv er i sådan en proces med at skal lave ting anderledes. Ja. Så nu er det lige sådan faldet på plads, og så skal man igen i gang med noget andet, samtidig med, at man stadig kører i sådan en... Hvordan skal det her bachelorprojekt ligesom... Jeg ved ikke, om det var nemmere, hvis jeg havde et arbejde. Hvor jeg ligesom vidste, hvad jeg skulle, og du har de her arbejdsopgaver, så tjekker du mail, så ringer du til kunderne og sådan. Jeg ved ikke, om det havde været nemmere, og så havde man en struktur på, i forhold til at skulle være selv i et projekt, hvor jeg sådan skal tænke kreativt og søge masse ting. Og... Ja. Jeg har sådan, jeg har jo arbejdet mens. Jeg har jo haft 3-4. To lidt mellemstore og 2 bitte små opgaver nu her mens. Og det synes jeg sgu er irriterende. Der er for meget distraktioner, for meget. Så skal man lige undervise en time, så kan man arbejde lidt på det, og så kan man være ikke, og så skal man også det. Så laver man det om aftenen, og så laver man det om morgenen, og så kan man måske også sidde og ligge lidt i sengen inden. Jeg har jo den her dejlige computer, som er en kraftig lille bæst. Så den kan jeg jo bare stikke sådan en smuk disk i her. Nu bliver det meget teknisk. Og så har jeg jo filmklippestudie, så jeg kan ligge ned med den på maven, op med benene oppe og på knæene. Og så kan jeg faktisk ligge og klippe film. Ja. Men det bliver jo ikke nemmere, og det bliver ikke, det nu. Jeg synes bare ikke, at jeg får det ud af det. Altså, man får selvfølgelig taget noget transport væk og noget et eller andet. Men jeg synes, det føles ikke som om, man har mere tid nærmest tværtimod. Nej, jeg synes også, det er meget underligt med, at tiden den bare forsvinder. Det er bare, ved at lave sådan lidt ingenting. Ja. Altså alligevel laver man jo noget, men det er jo ikke...
Jeg synes, der er meget spildtid på alt muligt. Ja, men det vil også være, hvis man skal køre med skole. Jo, men det er ligesom, at man er i gang med noget, så man har sådan fået dagen delt op i nogle intervaller. Nu er det bare, nu foregår det hele i et rum. Det hele er blevet lige lovligt multirum. Køkken-alrum-agtigt. Men nu har vi heller ikke plads. Hvis nu vi havde et større hus, så kunne det også være, at man kunne dele sig op. Ja. Så kunne man sige, jeg går lige ovenpå og læser. Jeg går i kælderen, et eller andet. Det kan vi jo ikke her, hvor vi bor. Så vi er jo bare i stuen. Ja. Og så kan jeg gå ind i soveværelset, når jeg har gruppemøde. Ja. Det gør jeg så ikke i dag, men altså. Vi synes bare, det er svært. Ja. Altså, jeg havde lyst til at sige, fuck it. Jeg tropper simpelthen op på skolen. Og så er jeg ligeglad, om jeg bliver sendt hjem. Jeg tropper op på skolen og tager mine bøger med og min computer. Og så er jeg ligeglad. Så går jeg bare ind. Og så sætter jeg mig ind på min skole. I undervisningslokalet, og så vil jeg gerne undervises. Og så tager jeg min læsegruppe med, så vi kan få noget vejledning face to face. Og så sender jeg ungerne i skole, og så booker vi den der rejse til Thailand. Til sommer. Ja. Skal vi til Thailand til sommer? Nej, skal vi faktisk ikke. Det er et dårligt tidspunkt. Dårligt tidspunkt. Så skal vi til Gardasøen til sommer, og ned og spise italiensk mad, og jeg er ligeglad. Ja. Jeg er fuldstændig, det gør jeg bare. Det vil jeg. Ja. Nå, men hvis vi skal holde det lidt... Ja, det blev også meget sort, ikke? Jo. Og meget negativt. Ja, vi er jo glade stadigvæk, og vi har det godt. Og hvad er nu, hun hedder? Lotte Lutte? Hvad hedder hun? Hende der, Dietrich Heinrich, vores statsminister. Mette. Nej, men hun hedder ikke Mette, hun hedder Lone. Var det ikke Lone, men hvad fanden? Snabel Lone, var det ikke? Jamen, jeg kaldte hende noget andet. Jamen, det er... jeg vil have, hun skal hedde Birgitte. Jeg vil have at hun skulle hedde... Jamen, det ved jeg ikke. Det kan jeg Kirsten? Kirsten. Kirsten. Ligesom min usynlige ven, Kirsten. Ja, jeg var kan lidt... Kan du ikke invitere hende med? Jeg var lidt ensom som barn. Nu er det den usynlige ven. Jeg tror faktisk, hun var gammel, Kirsten. Jeg husker det faktisk som om, at hun... Altså, er det en hovedvej, det her? Det er helt utroligt. Som det bare vrimler med børn, der skal alt muligt. Vi laver karantæne-tv. Kan I så være ude at syne? Fuckfinger fik jeg lige. Double fuckfinger. Utroligt. Må jeg ikke gået på fars? Min fars, eller det er hans fars tid, tror jeg. Ja. Nå, men vi skal være med det sag. Var det du ville til? Jeg synes, hun var bare også fresh i dag. Hun var lidt lejende, lidt sjov, jamen, lidt glad. Hun var sådan lidt positiv på sådan en underlig måde. Hun var sådan meget sådan ung pige forelsket-agtig. Ja, sådan fnes lidt. Ja. Og så når der kom spørgsmål, så var sådan, yeah, jo. Ja, men hvis nu jeg tænker på, altså sådan lidt, der var ikke sådan den der, du ved jeg også godt, og nu var det jo nogle gode nyheder, hun kom med. Ja, vi var ikke bare på den grønne kurve. Vi var på den lysegrønne kurve. Nå for så. Vi havde meget plads at give af, så man jo ligesom også nu åbner sundhedsvæsenet op. Mm. Jeg er ergoterapeut, ja. Shhh, med at råbe ind i mikrofonen der. Jeg har faktisk fået utrolig meget god kritik på, at Sofie skinner igennem på kamera, men hun råber også. Og jeg kan næsten ikke indstille lyden på det. Det er fordi, jeg vil sige til folket derude, jeg håber, der går nu ergoterapeut, ja. Men man skal lade, som om man råber. Nå, det er det der. Du kan ikke bare råbe. Men jeg er ikke så god til det der skuespil der. Jeg råber! Ej, det er for... Nej. Ja. Jamen, det... Hvad er det? For det hjem. Ved jeg heller ikke. Det er stæren, der får mig til det. Den. Nej, er det en stær? Det er da ikke en stær. Har en stær sådan et næb? Nej, sådan en skæv, skæv næb. Som den kan rise folk med. Du sagde noget med Mette. Hvad var det, du ville sige med Mette? Jeg synes bare, hun var frisk og frejdig i dag. Det, ja. Og sjovhed sagt. Ja. Hun har også et godt budskab. Det var derfor, det vi sagde. Ja, at jeg tror, hun ligesom... Leisa synes, at hun kunne være sådan lidt fri. Hvad hedder det? Løsslup i dag. Yeah. Hun kunne godt smile lidt og være lidt sådan, nej, men det går godt. Og nu må vi tænke os, at vi skal holde møde om mere åbning. Ja, meget spændende. Mette er helt åben. Hun er fresh og åben, sådan er det med. Altså. Noget andet, der er fresh og åbent, eller i hvert fald bare fresh, ikke så er det åbent. Kenneth. Jeg er så heldig. Er du ikke så åben? Ja, det var ikke det. Går du meget ofte, synes jeg? Nej. Klamme fyr. Lækre simpelthen, fyr. Så klamme. Ja. Nå. Corona-missen.
Ej. Så jeg sagde det ikke. Der er børn, der ser med også. Ja. Er det ikke rigtigt derude? Må I lige skrive i kommentaren? Nej, det kan man ikke. Coronamissen. Coronamissen. Er det dig? Nej, panda. Ja, okay. Lille nysemissen. Ja, panda og coronamissen. Tjif, tjif, tjif. Ej, det siger den. Det er nu, der går til. Ja. Vores bøssehund. Ej, det er et andet kapitel. Han knaller katten. Ja, det gør han. Det er simpelthen så sødt for panda. Han bliver violated flere gange om dagen. Og der er ikke noget galt med at være homoseksuel, men der er noget galt med at være overfaldshomoseksuel. Ja, det er lidt sødt. Der kan det være, altså, overfald og seksualitet skal ikke hænge sammen. Nej. Helst. Man kan sige, hvis panda var glad for at få en lille hundediller i Numi. Så... og nød det, men det gør han ikke. Nej, det gør han ikke. Han bliver bare mega, mega sur, når han begynder på det. Og væser og rider ud efter Louis. Ja. Hvad skal Louis stoppe? Og Louis er bare helt... Ja, hele, han kan ikke styre det. Nej, han kan slet ikke. Nå, men skal jeg lige... altså, jeg kan jo lige sætte den her til. Ja, for hvad er det, du vil vise? Det kan du fortælle lidt om, mens jeg gør teknikken klar. Ja, men det er fordi, at hvis man kender Kenny, så ved man, at han har en forkærlighed for sådan noget fysisk udfoldelse. Og ikke en vildsyn som helst fysisk udfoldelse. Alt muligt fysisk udfoldelse. Men det her, det er faktisk noget, som ikke alle kan. Fordi, hvad er det, du kan, Kenny? Det er, jeg har jo gået til jiu-jitsu i min spæde ungdom sammen med min far i 2 år, og faktisk noget til grønt billede med lilla snip og en lille fjer. Og en lille fjer? Ja, det var noget at sige. Jeg tænkte, det er så svært, det der bælte han var. Så nu er du, jeg har grønt bælte med lille fjer og trippelsnit. Og og en optændingsstrygestol. Ja. Så du kan bare kvæle nogen og overleve helt vildt. What? Godt. Ja. Men... ja, hvad lærte du der så? Jamen, der lærte man jo blandt andet, og jiu-jitsu er noget med at tage fat i armen og vide rundt og trykke og rundt og hen over hoften og kaste og sådan noget. Mm. Og det skal man jo træne med hinanden. Ja. Og det vil sige, at man kaster rundt med hinanden, og derfor skal man så også lære at falde. Og der er forskellige sidefald og holdfald og bagfald. Og... men rullefaldet er et af de mest anvendte fald, fordi at når man bliver kastet med hovedet fremad, så er det ikke så godt, hvis man lander der hen ad noget. Fordi det kan gøre sådan lidt ondt. Så kan du lave et bagfald. En bagfald. En bifald. Jeg føler, at mikrofonen er på vej ned på maven af mig. Undskyld. Jeg begynder at få rullefaldet, det går generelt ud på, at man, hvis den her lige lavede rullefald, og den havde 2 arme, så ville den lige komme sådan der, og så i stedet for at lande gong lige ned på hovedet, så lander den på armen skråt her og ruller hen over ryggen. Ja. Kan man se det? Den ruller hen over ryggen, sådan lidt skråt, og så kommer den op igen. Ja. Så man ligesom drejer den her vej. Det er en meget stor gestikulation der, ja. Og det har jeg været rigtig god til, og jeg har været særlig god til det, da jeg var yngre, for der kunne jeg til festivaler og alle mulige andre steder, hvis jeg blev lidt fuld, så lavede jeg rullefald, og det gjorde jeg hen over mange ting. Jeg har engang taget diskoteker også og sådan noget. Jeg har også engang blevet slået mig selv bevidstløs med det. Kunne jeg tage, jeg tror det er 4 eller 5 af de hvide havestole, dem der plastik med armlæn og sådan noget, man sætter ind efter hinanden. Det er altså et par meter, hvis det er i hvert fald 1,5 meter. Løbe, springe hen over og lave et rullefald ned på den anden side. Ja. Det har jeg gjort. Ja. Så var vi ude at gå en tur på Ishøj Havn for... det var i 15. 5 år siden. Ja. Og der ser jeg så en lille jol ligge med buen i vejret. Med maven i vejret. Og så tænker jeg, den der, den kan jeg godt lave et rullefald henover. Så siger Sofie, det tror jeg ikke på. Ej, så det kan jeg fandme. Det var noget tid siden, jeg havde set det der rullefald sidst, vil jeg og sige. Og man kan også se, der er kommet en ekstra brystmuskel på maven eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. På noget der. En stram trøje nok. Men det kunne jeg godt. Eller der er i hvert fald en lille film af, om jeg kan man sige. Ja, skal vi vise den? Så den synes jeg, vi skal se. Ja. Og så vil jeg sige, at det er faktisk en udfordring. Og jeg vil faktisk gøre sådan, at jeg vil sige, at jeg vil gerne tage den op igen 5 år senere her. Og en af dagene her til næste Karantæne TV, have en lille film af endnu et spektakulært rullefald. Kenny Stein. Du vil lave et rullefald nu? Ikke herinde nu. I år? Jeg vil lave det ude i haven og filme det. Så filmer vi det, og så viser vi lige, at jeg stadig kan lave et rullefald. Ja. Og så vil jeg gerne have, at du indsender dit bedste rullefald, eller et hvilket som helst andet fald, eller anden stor stuntkunst. Ja. Yes. Men jeg synes, vi kan kigge her. Ja. Og du kan jo sikkert huske det, fordi du har jeg kan godt huske det. Det er jo mig, der har lavet en flot finger på den også. Ja, du
Det var ikke så langt hen i den digitale revolution. Nej. Men vi har da forevet det her moment. Ja, lad os lige se. Og man kan se maven lidt der. Og ned på skulderen og op. Ja. Jeg synes det der, når du kommer op, du ligesom... Det er lidt fordi... Jeg synes, at her det er for eksempel et rigtig pænt billede. Ja. Og der kan man da se, at det er lige ved at gå galt. Hvis jeg ikke bare bøjer hovedet rundt der... Ja, så kunne du faktisk godt stå lige på hovedet. Ja. Ja, det er rigtig nok. Så lad os da lige... Vi se det igen. Se, hvordan der glider jeg lige rundt. Det er faktisk skuldrene, jeg rammer med, og så glider jeg rundt under præcis. Armen, ikke? Jo. Så det er da ganske udmærket. Det sidder med mig sjovt, når du er på vej op. Du var også færdig bagefter. Det synes jeg ikke. Jeg du var du lidt. Nej. Ja, men tænk på, du skal også tænke på noget at se, hvis du kigger her. Ja. Men lige tager den lidt tilbage. Ja. Altså, prøv lige at se, hvor det egentlig er, jeg er henne i verden. Jamen, du hænger op i luften over en båd. Efter at have løbet så hurtigt, som jeg næsten kan. Jamen, det er rigtigt. Jeg er særlig hurtigt, faktisk. Så jeg synes lige, man skal, altså... Jamen, det er flot. Jeg synes, det er meget flot, hvor du ligesom står i split. Ja? Bliver der sagt noget på den? Det ved jeg faktisk ikke. Nej, så går den nemlig silent mode. Det er jo fordi, det går i slow motion mode, så siger den ikke, har den ikke noget lyd. Hej ja. Så der skal vi lige høre det igen. Nå. Ej. Det er lidt crazy, altså. Man kan også høre fruens let, det er sådan lidt det gik så heldigvel heldigvis godt. Du kan ikke lige trække nakken der, det var godt. Ja. Jamen det er en challenge, tag den op. Ja. Lav et fald, en eller anden fald. Også kun hvis det er et bifald eller et bagfald. En bagfald, så får jeg et bifald herfra. Skal vi sige det, var det skulle vi ikke det? Skal vi ikke det? Hvad er det, du vil sige? Jeg vil sige, er det det, vi har for i dag, eller har du noget mere? Jeg har ikke noget mere. Andet end, jeg synes, jeg kan huske... P.S. Kan du huske dengang, at vi snakkede om noget, og så sagde vi, ja, det skal vi lige vise. Jeg ved ikke, hvad det er. Kan du ikke huske det? I et af de andre karantæne... Afsnit, ja. Der sad vi og viste noget, og så kom vi ind på noget andet, og så sagde vi begge, ej, ja, det skal vi vise. Men kan du huske det? Det er fordi, du ikke husker det. Ja. Det gør jeg da heller ikke. Nej. Skal vi prøve at finde det? Hvordan gør vi det? Ser karantæne-tv igennem. Det er 30 minutter hver gang, det tror jeg ikke, vi kan. Det kan du ikke finde. Kan du ikke huske det? Det var ikke noget med, hvis vi, der var noget, vi skulle vise det der is, jeg spiser. Jeg vil godt kan lide at spise på. Jeg spiser, hvor man er ved at kaste op. Var det ikke det? Og så var der noget andet, og så sagde jeg, ej ja. Eller så var den, der rev. Konen og manden, der lavede en hest, hvor han var ude at ride. Og hun stod med håret. Ja. Der snakkede vi om sådan en, og så kom vi til at tale om, så pegede på den og sagde, ja, det skal vi huske, det skal vi også vise. Noget sjovt YouTube noget. Det kan jeg ikke huske, det skulle være. Nej, jeg kan ikke huske det nu. Den gamle hjerne kan sådan ikke grave frem. Nej, det giver det godt fjernsyn, det her, hvor vi sidder og snakker om det. Rigtig sjovt. Om noget, som slet ikke findes. Nå, men kan I huske dengang? Det kan også være, den der finder det og skriver, hvad det er, får et kys, når der bliver åbnet op. Af mig. Af dig. Ja. Hende der, hun deler ikke kys mere. Det er mig, der gør det. Jeg deler ikke kys mere. Håber det ikke. Hvad mener du? Du uddeler ikke kys mere. Kiss me. It's a prize. Nej, det har man i skabet for mandrillen. Ja, jeg ved det. Men jeg tillagde bare, det var en præmier. Nok mig ud. Kiss me, it's a prize. It's a prize? Ja, det er en gave, man du har vundet. Nej, du løber det her sporet. Du skal jo lære din pausefisk, og så stopper jeg jo ikke med at tale. Så kan jeg snakke om alt muligt andet. Og den vilde pausefisk... Jeg bliver så nervøs, hvis jeg sidder med drinks og alt muligt. Yes, knips også. Ja, det er en anden ting. Jeg glæder mig til at spille fodbold. Jeg kan mærke, at jeg er ved at komme dårlig i form igen, og jeg var lige kommet i så god form. Du havde altså lavet pausefisken. Nu skifter du spor, og så snakker du om fodbold. Jeg drikker også en drink lidt. Tak for denne gang. Hej. Apuaua. Sabaydi. Goodbye. Aloha.
Adjø. Nej, jeg går lidt kæle. Nej, det skal ikke over til den her drik. Der skal ikke over til den her drik. Prøv det så. Prøv så, hvordan det ser ud, når du gør det der. Nå.